Mit navn er Louise Fredborg Nielsen, og jeg er fremtidsforsker. Jeg kommer til Horestas årsdag den 21. november. Og det glæder jeg mig simpelthen så meget til. For vi skal nemlig snakke om fremtiden, og hvad det er for nogle trends og tendenser, der kommer til at tegne jeres fremtid som hoteller, restauranter og turistvirksomheder. Vi skal selvfølgelig snakke om kunstig intelligens og teknologi. Men vi skal altså også snakke rigtig meget om, hvorfor det er, der altid vil være behov for jer, og hvorfor I også i fremtiden vil være super vigtige. Så skal vi også omkring, hvordan det er, I kan tiltrække fremtidens forbrugere og de rigtig gode medarbejdere. Vi ses den 21. november.